En Velux Suntunnel er en spændende og anderledes måde at få dagslys ind i boligen på. Mange boliger har rum, som er mørke af natur, og ved at installere en Velux Suntunnel, så kan man skabe dagslys og få liv ind i de her rum. Det er en rigtig positiv ting. De fleste huse, uanset arkitektur, kan have fordel af at installere Velux Suntunnel. Uanset om huset har hældningstag eller fladt tag, så kan man indbygge suntunnels og få fordel af at transportere det her dagslys ind i boligens mørke rum. Vi har fået det ud af at få en suntunnel, at vi har fået mere lys, når vi står op tidligere om morgenen eller sene sommeraftener. At så føler man, ligesom man er udenfor, og at man bare trives i rummet. Fordelen ved Velux Suntunnel er frem for alt, at det transporterer en masse dagslys ind i mørke rum. Det kan være toiletter, fordelingsgange, det kan være garderoberum. Suntunnelens lys kan skabe en helt anden stemning i de rum og gøre dem meget mere behagelige at opholde sig i. En anden fordel er, at suntunnels ikke genererer varme, som en rude jo ellers gør. Og så har du alt det her dagslys, som vi mennesker faktisk har stort behov for. Det er blevet mere sådan et legerum, siden vi har fået suntunnelen installeret. Børnene er nemmere og har det rarere i det her rum, end de havde før. Jamen, en professionel håndværker bruger typisk 3-4 timer på at installere en suntunnel. Så det er en relativt nem operation, kan man sige. Man installerer tagmodulet. Det går relativt snabbt. Der skal fjernes nogle sten, så skal det sluttes til. Og så går man indenfor og installerer selve lysudtaget. Og resten af operationen foregår egentlig op på loftet. Så der er ikke noget snavs forbundet med det, og det går relativt hurtigt. Og effekten, man ser efterfølgende, den er ret fascinerende, synes jeg. Jeg kan godt lide det, at vi står tidligt op om morgenen, og så virker det allerede som om, at hele huset er stået op, fordi at der er lys helt centralt i vores hus, og vi får sådan følelsen af, at det er bare lyst omkring os. Personligt bliver jeg hver gang jeg ser en suntunnel positivt overrasket, fascineret over, hvor meget dagslys der egentlig kommer ud af sådan en relativt simpel konstruktion. Det er jo fantastisk at tænke sig, at vi får lys ud, der svarer til cirka 14 gange en almindelig 60 watts pære. Det synes jeg er fascinerende.